holde. A lang. Fylder sgu bare. Jeg vil gerne B. Jeg var med B. Der er abs. Så er jeg kort. Kort. Axel, jeg spiller aldrig B, så du styrer det. Midt. Second. Second. En abs. Ikke noget. Jo, en B. Abs De er en. spredt. En abs. Han kommer. Ud. En midt. En mere midt. Prøv. Hold ved B. Og en indtil nøgler videre. frem 62. Kan jeg ringe. En abs. Jeg skal have en på A. Bare roter. Ja, det er fint. Kommer af. Fuld Midt. gang. Ind. Pakker af. Ikke midt. Sygt, jeg ikke får ham der. Midt. En. Med. Han er lav. Og rand 50. Ja. En til midt. Nice. Godt spillet. Sgu min. Dårlig kald. Tak for den. Skal jeg starte med at smoke top? Nej, der er ikke noget B. Sindssygt, Heinz. Jeg er på 36, jeg trækker mig lidt. Det er lige hurtigt. Ja, der er en til dernede. En ramp. Boiler. Spørg abs. Har du abs, Yoshi? Ja, jeg har abs. Sinds. Han er der. Jeg har en flash. Sindssygt. En midt. En abs. Det er bare en midt. Nice. Skal jeg lige flash B her, hvis I vil ud af hatten? Hvad tænker I? Ja, det er fint. Hold du før. Flash? Nå, du skal komme med. Smid en flash. Fuck. Nå, sorry. Nå. For at du skulle komme med ud og tage B. 3 mod 2. Den måde. Der er ikke noget. Tilbage. Der er noget midt. Og noget second midt. Kommer. Abs er midt. Jeg har Kort. 1 HP. Hold du lige Er der? Venstre side. Jeg holder abs. En midt. Ja, han er der. 2. En En død. mere. En midt. Stadig midt. Vigtigt. Død. En stack midt. Død. En mere midt. Ikke midt. Mellemkød. Sidste mand. Mellemkød. Op mod vindue. Det kan godt være boiler. Han er Han er- stadig han er- mellemkød. Du har bare mit trade. Sygt, Nice. nå. Jesus fuck, man. Nej! Jeg troede sådan en digner. Der er nogen, der skal have. Good.
Banan. Noget rampe. Noget second. De er stadig spredt. Apps død. Jeg trækker mig lige, jeg er lav. 2 second mid. Deploying a smoke shield. Grenade out. En død pack. Er der? Ramp. Der er lige doktor. Død mid. Nice. Jeg smoker lige og kører fremad. Godt Fuck side med med. apps. Ramt 23. Så. Rampe. Sidste mand. Oppe i deres apps. Bridge. Vigtigt. Er der noget våben nogen steder? Ja, der ligger AK i mid, eller i, oppe i vores apps. Jeg kan smide noget. Jeg smider noget. Thank you. Jeg kan også smide en AV. Hvordan er det, Heinz? Det siger vi ikke nej til. Kigget her. Wow. Den var tæt på, er du sindssyg. En til. Sindssygt. Ah, Er det En alle second banan? umiddelbart. der er en banan. Jeg ved ikke, om de trækker sig nu. The second. Tilbage på side. Grenade. Vigtigt. Sindssygt, det der. Ja, Yoshi. Skal du have noget? Jeg kan godt smide et eller andet. Nej, der Jeg er. har. Det er nogle bots, vi møder det. Ah. Jeg flasher. Second mid. 2 mid. En på deres bridge. 2 close mid. Smoking. En apps. Det bliver af det her. Ikke det på 2 oppe plan. i bedroom. Fire in the hole. Ude midt. Ude midt. Fuck, jeg er så ring. Nå, der kigger der. Ja. En kort. Nice, det der Heinz. Død. Syg. En apps. Apps. Ja. Falk. Han er hoppet Ude. ned. Han er pet. Kør pit. Spillet. Nogen der vil have en SG. Ah, hellere en AK. Kan jeg få en M4 fra Jeg smider 2. Yoshi måske? Jeg smider en. Ja, jeg smider jeg også. Fedt, tak. Yoshi, du er sgu ikke død endnu. Ej, det kan godt være, at vi lige skal give ham et knæskud hver eller sådan noget. Flasher. En second med. Man se mig altså. Nice. What? Det er smart. Død apps. Nice. I ring dem her, mand. Hey, jeg har roteret nu, Haxen. Jeg er her nu. Ja, det er godt. Lad en bag dig. Thank you. Kan du få lige en? Ja, tak. Kan man få søvskill? De troede lige, de havde fået en åbning, mand. Han er 007, der er sådan noget. Og jeg er 700. Jeg prøver lige at dø her. Pusher apps. Fuck, laver den? Og de Jeg skal kommer. væk. Jeg tror, de kommer Ja, på så plan. ved. Grenade. Okay, Hakken. Ja, der er mere. Jeg er pusher Meget mere her B. Ja, det må være B. Det er på Ja, side. det er sådan. Mellem 1 og 2. Det er Ja, pusher. new box. Side. Kan I ikke gå herfra?
Back. Sindssygt. En new box. AV New Box. Jeg tror, vi har. Hvem skulle have vi? Jeg kan smide en 4. Ja, takker. Fucking Jeg kigger rig. på Yoshi til at smide lidt, men han stakker bare. Det er lidt fjollet, men ja. Grab the gear. Let's go. Molotov. Nå, det kunne man bare. En ude midt. Pik. For helvede. En til i Mexico. Jeg har da kun apps. Deploying smoke shield. Har den alene, Heinz. Midt. Oppe. Gennem. Oreo Kom langt. er lang. Kan jeg komme CT. De kommer kort. 2 kort. Inde. På side. Hvor er de? En En pit. pit. Bitch. Pit. Og lang. Hold streaken. sidste pit. Hold streaken. I har nades til pit. Bare net lortet. Grenade out. Incendiary out. Jeg flasher ham. Flashbang. 8 skud. Nej! Pit. Ram 10. Vigtigt. Ej, Yoshi. Ja, ærgerligt. Bare Hvis, hold. Deres 009 har fået en assist. Oh, we're ready for this. Og hele 33 ADR. Throwing fire. Fuck, jeg mistede det lort. Ej, for helvede. Igen. Halvvejs op. Jeg har pushet apps. Second. Mellem. Der er der. Ramp. En rampe. En second. Ja, har jeg hørt. Sidste sikkert apps. Stor ved apps. Du hørte ham. Er du sikker med det? Balk. Det er smart. Jeg har holdt balk, så det bare kunne være en tryk. Sindssygt. Gør der samme sådan lidt spredte ting hver runde. Det virker ikke særlig godt for dem. Har været så De spiller spredt. ikke sammen i hvert fald. Nej. Nej. Eller de spiller det sådan default, gør de ikke? Grenade out. Grenade Jeg out. ved det ikke. Halvt op. Apps. Nå, det er dig, jeg hører måske. Det er mig. Second, så tror jeg. En apps. Ram 50. Den set, Heinz. Nice. De Synes jeg spiser så en mere dernede. 2 apps. Det er jo så begge to. Grenade out. Kort. Deploying a smoke shield. Sidst slidt. 50. Nej, han er B her. Ja. Han er til rampen. Nede ved rammen, ja. Ja, han er rammen. Han er banan. Sygt, mand. Ja, kom igen. Du så. Side, højre side. Nå, No.
Jeg skulle have haft ham der. Sådan Øh. Og Josh havde også ramt ham, og jeg havde også ramt ham. Okay. Har vi en AV herovre? Og Eller på vi kan banen. lade en AK, vi har masser af penge jo. Ja. Vi 200 vil være stadig. søde ved dem og få det her hurtigt overstået. 11-0, mand. Fuck. Skriv til dem, de skal surrender, eller hvad? Vi skal bare slagte dem hurtigt. We're going now. Bare ikke give dem nogle runder, så de tror, de får håb og sådan noget. Altså bare fuldstændig clean cut, guillotine style. Molotov. Grenade out. Der er en ramp. En second. sygt. Apps. Ja, en apps. Han er tagget. 39. Incendiary. En ved. En ude. Throwing smoke. Roterer. Det er smukket kort. Nej, det er også. Det er min. Throwing Det er min. flashbang. Nå. Der kommer en apps. Throwing grenade. En midt. AV midt. 2 midt. Holder apps. En midt-skubber. Han har ramt 80 på lang. Nå, sindssygt. Ude med. Ej, jeg så ham lige ud af øjenkrog. Du må pushe den lang. Til ham. Men er det fjus. Kort. Sidste kort. What? Ja! Du brandvarm også. Hvordan diffuser man? Ikke? Jamen, jeg har spillet Valorant. Prøv lige escape og så disconnect. Er det F4? Så kører det. Det er hurtigere. Du har ret. Så er jeg vendt om. Hvad er den, Heinz? Er du sammen bare? Der var så meget en efter en efter en. Jeg løber De lige spiller hurtigt op. slet ikke sammen, dem her. De har en, der kan noget. Der var en rampe. Pusher. Incendiary out. En midt. En apps. Incendiary out. Throwing a grenade. Der er slidt, jeg En vindue, eller second midt. Vindue. Der er en banan. apps stod. Deploying Ja, flashbang. opstået. Jeg er så low, der er meget banan. Meget banan, gutter. Ja, jeg En rykker. midt. Nej, de trækker sig måske. Nej. Jo. Jeg tror sgu, de har Der er trukket en til sig. midt, 2 midt. De har trukket sig. Ja, så. Spil klog. Smoking. En mere, der er en banan. Nu kommer de tilbage. Derop. En Ja. død, en frem. Hold da kæft, jeg ved. 30 hit. Lige smoke af. Jeg kommer late. Du er ikke smoke. Sandbags inde i church. Ja. Ej. Hvor er de Nej. runde? Med en runde. Hvordan kan vi have vundet 12 runder i streg? Jeg har 3000. Jeg tror, du kan være smid. Hun skal have. Jeg vil gerne. Der er flere. Hvis Yoshi kan. Nej. Ah, sorry. Jeg kan. Let's go. Ja, Let's go. koncern kan. Deploying flashbang. Jeg skal bare spille helt tørt. Second. Throwing fire. Throwing a grenade. Deploying smoke shield. Grenade. Throwing smoke. Ej, sådan en smuk. Der er en 3. Grenade out. Boiler. En midt. Boiler. Ellers så er det dig. jeg Throwing sorry. fire. En apps. Ja, Boiler, en til. boiler. En til. En til. Flashbang.
midt i hvert fald. Nu. Jeg er blind. Incendiary. Apple er midt. Og kom der. Laying down smoke. Det er en midt. Flashbang. Kommer noget kort, tror jeg. En kar. Står skubber midt. En tæt her med. 2 Eller midt. banan. Han løber tilbage. Apps. Ude af apps. Kommer ned. Gordon. Død. Vigtigt. Sidste mand. Sidste. Han med. Wow, til... Jeg er neutrals. En nade. Grenade out. Flashbang. Han kommer her. B. Han kommer her. Han er B. Nice. Nice. Skal vi tage en AV eller ikke? Så jeg gav VP. Yes. Ja, ja. Bare tag. Det er altid hyggeligt med en AV. Hvem skal have den? Q. Hun skal have retur. Sidste runde. Larmer. Go, go, go. Grenade out. Trækker mig til korten her, koncern. Ja. Kan du tage apps? Ja. Haha, hvor er du vild. De smoker midt. Bare væk, mand. De kommer midt. Sidste mand. Nej, han var der, mand. Undskyld, det var min kære. Der er rampe. Han smoker. Nej, det var måske også. Nej, det var deres. Rampe. Incendiary out. Rampe flash. Throwing flashbang. Ja, han er vist deres rampe. Jeg skal ramme. Throwing flashbang. Hold second. Jeg har sikkert. Ikke rampe. En hold midt. Han er i deres apps. Jeg tror. Stop. Godt spillet. 14-1, mand. GH. Det er længe siden, jeg har lavet en 14 etter. Mm. Er det bare oldboys, eller hvad? Push B, eller hvad? Ja. CT to Og sgu bare lige meget, hvad vi gør, bare vi kører det sammen. CT til B. En kort. Nice. Jeg smoker CT. Big D, han Hey, Han er sikkert as. Side clear. Ja. CT. han var der. Jeg har ham. What the fuck? Sindssygt, Heinz. Headshot. Han knippede os. Ja. Han står ved. Hvad gør vi? To Ja, banan, ja, fint. This. We kill them, and then we go home. Decoys out. Grenade. Throw the flashbang. Grenade! CT, coffin. Jeg er en nedad. Throwing smoke. To kaffen, to kaffen. Lad mig lige få et pik. Ja, så meget Second. som det.
til rampe. Smoking. Smoke. 16-1, mand. Hold da op, mand. Nice work. Gav det Net. game. Næsten synd, de fik den runde der. Ej, se, jeg er tilbage i min MG'er, mand. Sæt. Nej, hvor dejligt. Jeg er MGE nu. Føj, skin. Hvad er du? MG.